Så er det jo jul igen, fuld af glæs og hygge. Det skal ingen krisetid få lov at overskygge. Budgettet det er stramt i år, vi nøjes med en skål. Og efterladenskaberne fra klipperummet skål. Hvor vandet forbinder mennesker og bygger bro til bæredygtig bud. Selvom vævsprøvetagningen er en steril procedure, kan du godt risikere at få en det har de fået øje på ude i verden. På europæisk Kom 1 centimeter pantasta. Skide godt. Tak til byens værter. Tak til byens værter for at tage bæredygtighed så seriøst. For eksempel når vi står sammen om at stable klimafolket. Det kan også have alvorlige konsekvenser. Hold dog kæft med den mave, altså. Vi skyder foråret og sommeren i gang, og der er igen revy på menuen i et snøf med nablab. Formålet med operationen er at gendanne normal anatomi i dit knæ og gøre knæstallen. Protesen skal rengøres med vand og parfumefri tape. Til stilen skubbes frem. Ja, tak. Bliver der snart en parkeringsplads ledig her? Hvornår bliver cykelglæden? Til smertelindring under fødslen tilbyder flere jordmødre for at holde kræben ren. På dit medicinskema skal du se, hvilken medicindosis du skal På dit medicinskema skal du se, hvilken medicindosis du skal have. Det var da utroligt. Museet har da også allerede modtaget utallige priser for de arkitektoniske. Vær derfor altid opmærksom på den røde trekant. Men for helvede. Hvorfor fungerer mit hoved sådan? Glædelig jul og et dejligt nyt år. Må du beholde dit hår. Eller din lår. Ej, hvad hvis det var...